Du skal have en ny træner i Liverpool. Hvad er sådan din umiddelbare reaktion på det? Jeg koncentrerer mig ikke om noget. Okay. Det ligger langt ude i fremtiden for mig. Ja. Men hvordan har den sidste tid har været med Benitez? Jeg synes, det var fint. Der er en, der overrasker over, at han er blevet fyret derhjemme. Lidt. Hvorfor? Lidt. Jamen, jeg synes ikke... jeg har ligesom kunne se den 100% komme. Altså, selvfølgelig har der været meget snak om det, men jeg har ikke lige set den komme lige nu i hvert fald. Men altså, sådan er det. Jeg håber, de har styr på det. Hvordan fandt du ud af det? Der var jo en, der skrev det til mig, tror jeg. Hvordan synes du, sådan kvaliteten har været af det arbejde, han har lavet den seneste sæson? Det synes jeg er fint. Han er en god træner. På sådan en hvilken måde? Jamen, han kan sine ting. Ja. Altså, jeg ved ikke godt, hvad fodbold handler om. Daniel, hvad han betyder for dig personligt? Et stort spørgsmål. Ja. Men spillemæssigt så? Hvad har han lært dig spillemæssigt? Jamen, den måde, som Liverpool nu spiller på, altså, den kan jeg 100%, og den... Den ved jeg, hvordan man udfører. Så den stil, den er i hvert fald taget til mig. Og det er selvfølgelig hans idéer og hans principper, man går efter.